bydelen. Hun fik bare ikke fortalt det. Det der med, det var også det første, jeg spurgte Hans om, da jeg kom herned. Hvordan kommer vi hjem igen? Inden vi fandt, vi fandt en eller anden by på kortet, eller noget, vi kørte forbi, vi synes, det var hyggeligt. Og der ville vi prøve at gå ind og spille om aftenen, eller spille på gaden, eller prøve at finde et sted, hvor vi gerne havde lov til at spille og gå med hatten. Men det var vigtigt, meget, meget vigtigt, det havde vi lært af erfaring, at vi skulle vide, hvor vi skulle sove om natten. Så inden det, der fandt vi så et sted inde i den der lille italienske by, som jeg nu har glemt, nu havde du boende lidt. Men der havde vi fundet et sted med, det er en af grundene til, at Louise altid en soltækfobi, det var en solsikkemark. Der havde fundet, der kunne vi sagtens sove, der var nogen, der opdagede os, vi kunne komme ned mellem soltækkerne og sådan noget lignende. Og der var sådan en, ja, altså herremyre, jeg ved ikke, om det siger jeg noget, men der var altså en række af myrer. Og så stod vi og funderede lidt over de der myrer, det var fantastisk, det var bare en stor hjerne, der kørte hele. Sådan jeg har på fornemmelse, at vi mennesker bliver sådan på et eller andet tidspunkt, med al den kommunikation, vi har i dag over nettet, og ting og sager, så sådan en stor Google-hjerne et eller andet sted, og styrer os med det, vi skal gøre rigtigt. Så det er sådan angst, jeg har været, det er sådan en gammelmandsangst, ikke? Altså, den vil godt blive. Men der var en, der stillede mig et rigtig godt, nu er vi langt væk fra musikken, der var en, der stillede mig et rigtig godt spørgsmål til de der myrer og deres samfund, de er jo, altså vores samfund, de er jo ikke ret gamle, men altså myrerne ser jo flere millioner år, de har været der før med os. Og er indrettet sig på den måde, der er nogen, der arbejder, der nogen, der boller dronningen. Altså, hun er mor til dem alle sammen, altså det er skidesmart. Og så ellers så kommer det til at gå, som det går, og hvis de bliver hakket ned, så at formerer de til lyn hurtigt, og sådan, det går rigtig godt. Så er en, der spurgte mig, sige en gang, tror du, altså myrerne, inden de begyndte på det der, startede de sådan i sin kernefamilie, farmor, børn og lille myrebarn og sådan en, eller kom det hele der på én gang? Det var et meget godt spørgsmål, altså, ikke? Det ved vi jo ikke. Det var meget langt væk fra vores rejser, men det var fordi, vi boede i den der myrekoloni, og soltække, ja, sådan var det. Nu står han, er du nervøs? Det går godt. Det er godt. Da vi øvede her i eftermiddag, så havde vi nogle numre, så gik vi dem igennem, og så lignede så. Og nu tror jeg også, vi er nok, eller sådan noget, sagde sådan der. Vi har nogle ekstra her, hvis det er sådan. Og det er, vi har sommertime, og sådan, så sagde Benjamin, Gud, sommertime, det er min yndlingsmelodi, sagde han så. Så det synes jeg, vi skal spille. Også fordi det er så skide koldt udenfor. Sommertime, den kommer her. Thank you.
Jim. Come on, guys. Så kommer der et nummer, som hedder Young at Heart. If you're young and happy, for inside you will find to be narrow of mind. If you're young and happy, you can go to extremes with impossible schemes. You can laugh when your dreams fall apart at the seams, and life gets more exciting with each passing day. And love is either in your heart or on the way. Don't you know that it's worth every treasure on earth to be young at heart? For as rich as you are, it's much better by far to be young at heart. And if you should survive to 105, look at all you derive out of being alive. And here is the best part: you have a head start if you are among the very young. Look at all you derive out of being alive. And here is the best part: you have a head start if you are among the very young. Slutningen. Vi skal med toget hjem og sådan noget. Hans, du ved ikke, hvornår det er endnu, vel? Men sådan nogenlunde. Og der er et nummer, vi altid plejede at slutte med
inden vi spillede den der Pidgey Blur, hvor vi skulle have pengene, så spillede vi et nummer, der hedder After You Gone. Og den spiller vi alle sammen, og vi prøver at trykke den af så godt, som vi overhovedet kan, hele bundet. Vi skal have trommesol, og vi skal have pianosol, vi skal have alt nu her til sidst. Og endnu en gang, mine damer og herrer, altså vi har Phil på piano. Vi har Benjamin. Og så må du sige, at du går ind til, at du hedder Fister, men det gør du. Ja, vi siger. Jeg skal nok lære det, det lover jeg. Mine damer og herrer, vi spiller et nummer, der hedder After You Gone, og vi siger tun, og det er Louise, og det her, det er mig. Vi siger tun, tak for i aften. Det var en kæft, der har vi glædet os. Og til at, ikke noget, bare sådan en forklaring på eventuelt misfald, eller hvad det hedder. Så vi har ikke prøvet det her. Vi har ikke prøvet at stå og skulle fortælle om det samtidig, men vi plejer bare at spille. Men tak skal du have, Hans. Tak fordi du måtte komme, og håber, at vi kommer ned igen. Måske i morgen, eller sådan, vi har et par dage fri. Så. Godt nok. Tak for hjerten. After you gone. Undskyld, tak for jer. Tusind tak. Det var rundt til, vi stod lidt derude. Det var ikke for det for at krukke. Men vi var faktisk bange for, at vi ikke havde øvet flere numre. Så vi, så vi har øvet en til. Og det er et nummer, der hedder All of Me.
Why not take all of me? Can't achieve. I'm no good without you. Take my arms, start to lose them. Take my lips, I wanna lose them. You're goodbye, let me with eyes that cry. How can I go on here without you? But you took part, that once was my heart. So why not take all of me? Take my lips, I wanna lose them. You're goodbye, let me with eyes and cry. How can I go on here without you? You took back that once was mine. Først i rettesætte nogle unge piger, de unge piger, som begyndte at danse spontant, og det hører ikke til her. Så det vil jo godt være fri for en anden gang. Så vil jeg godt sige, at jeg tror, I har morret altså, og lært en masse, og hørt en masse enestående musik. Så vil jeg godt sige, at det her kan jo ikke lade sig gøre, uden at der er et hold på 6, 8, 10 stykker, sådan det vi kalder The Jazz Grooves Crew, som jeg mødes med inden, og som er helt trolige til at
sørge for, at der er dækket op, og der er lyd, og der er lavet mad til os, der er her, og at der bliver vasket op og ryddet op og gjort rent. Tak til alle dem, som jeg synes er fantastisk at arbejde sammen med. Og så tak til Claus derop, som er min faste marker og min boss, som sørger for det her ruller. Og så vil jeg sige rigtig god jul til jer, og sige, at der er jazzgroove den sidste torsdag i januar, og det er noget lidt andet musik, for det er nemlig noget, hvor man møder sammensmeltningen af jazzmusik og rockmusik, hvor der sådan er lidt meget knald på. Men det har vi alle sammen godt af at høre, så jeg håber, I kommer igen. Jeg tror, det er den 30. januar, torsdag den 30. januar. Tak for nu, og gå lige hjem. Og så for øvrigt også lige tak til dem, der har spillet lidt, ikke? Altså, de gjorde det godt. Tak, Lone. Tak, Louise. Tak, Bill. Benjamin, og tak, Visti.